Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. En ældgammel ting er poppet op igen. Makramé har været op og nede igennem tiderne. I 70'erne kendte vi det som knytning. Helt tilbage for 3.000 år siden var det araberne, der begyndte at væve og knytte ting med denne her type makramé. Det er lige nu populært i sådan noget meget kraftigt tovværkslignende garn. Det her er recycled bomuld. Og man kan lave vægophæng, man kan lave urtepotteskjuler, man kan lave dækkeservietter. Der er mange sjove måder at udnytte makramé. Og alle kan være med, alle aldre, alle køn. Så en hyggelig syssel. Jeg startede det her projekt op ude i mit sommerhus, hvor jeg kunne stå ude på terrassen og måle alle længderne op. Og jeg stod ude på terrassen ved bordet og knyttede omkring staven her, og havde god plads til de her lange længder. En hyggelig syssel, jeg sagtens kunne stå med udenfor, så om det er i campingvognen, eller i sommerhuset, eller i terrassen, eller inde ved sofabordet. Det kan være med alle vegne. Projektet her stammer fra en af de her mindful making æsker, hvor der ligger garn og stokken og en vejledning. Og vejledningen er også på dansk. Og nu vil jeg lige vise jer, hvordan det er, man binder en af knuderne, bare som inspiration. For der er super god billedvejledning heri, så det der med at få bundet de der knuder rigtigt, det er til at have med at gøre ud for anvisningerne. Det jeg når til nu, det er, at jeg skal til at danne denne her rumpe. Så lige nu skal jeg lave en knude ind i midten af arbejdet. Så jeg har lige fjernet de yderste 12 tråde til hver side og arbejder på de midterste 4. Og så skal jeg så have lavet en knude her, og så tager jeg den yderste her og lægger over, så den kommer under denne her. Og så skal jeg binde en knude, hvor jeg får de to mellemliggende tråde ind under og heropover. Og det ser lidt forvirrende ud, når jeg gør det her, men når man følger tegningen, så er det ganske enkelt. Egentlig så laver jeg egentlig bare et råbåndsknob omkring de her to midterste tråde. Så lægger jeg anden til at lave den næste knude, så jeg lægger denne her over. Sådan. Og så skal vi have den her under de to igen og op her. Og nu tror jeg godt, I kan se, at det simpelthen er et råbåndsknob, der ligger her, hvor de to tråde går ind imellem. Så det er måden at lave de her knytninger på. Så strammer jeg til. Og den skal strammes helt op til her. Så sådan arbejder man sig fremad med de her råbåndsknob, der hele tiden kører over to strenge. Og nu kommer der sådan en formation, hvor der på mønstret står, hvor mange tråde man skal arbejde ind, så vi får knuderne fordelt hen ad vejen. Så processen er simpelthen knuder hen over en base af to her. Så knuderne her kan kombineres på utallige måder. Man kan knytte efter et mønster, eller du kan offroade. Vi har garnet i forskellige farver, så man selv kan lave sine egne projekter. Skulle du få lyst til mere, til at få tankerne på glæde, hænderne i brug, jamen så er Mindful Making rigtig gode projekter til at brodere, hækle, strikke eller makramé. Rigtig god fornøjelse.